fra tid til anden, så oplever man noget i den her verden, som virkelig kan få en til at tænke om det er det hele værd. Man oplever forfærdelige tragedier rundt omkring af hungersnød i en stor del af verden, der gør, at mange ikke kan få til dagen og vejen. Man oplever, at 2 sindsforvirrede mennesker vælger at bombe et maraton i USA, dræber flere her blandt børn. Man oplever krig og ufred alle steder. Men en gang imellem, så sker der det, at man oplever noget, der gør, at man nærmest ikke kan holde tårerne tilbage. Og for at give et eksempel på et af dem, så har jeg valgt at køre til Øster Allé i København. Jeg vil om kort tid vise jer noget, der gør, at man igen tænker, er der virkelig grund til at leve med? I må virkelig forberede jer på, hvad der sker nu, for jeg har tænkt mig at dreje kameraet en smule. Og jeg ruller vinduet på min bil ned. Jeg sidder her i dejlig varme. Det blæser 10-12 meter i sekundet ude foran. Og læg så mærke til, hvor forfærdeligt at tingene er gået de seneste år. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Nu vil jeg rulle mit vindue ned. Bemærk problemerne. Kø til en Justin Bieber-koncert. Så bliver det vist ikke meget værre.